Hvis du har fulgt mine tidligere videoer om ejendomsmarkedet i Dubai, der ved du helt sikkert allerede, at der findes nogle væsentlige omkostninger, som nye og uerfarne investorer ofte bliver overrasket over. Så hvis du ikke har set de videoer endnu, så bare send mig en besked, så sender jeg dig linket med det samme. Jeg fortalte kort sagt i en af mine tidligere videoer omkring en af ulemperne ved at flippe lejligheder i Dubai. Ved køb af ejendom i Dubai betales nemlig en afgift på 4% af ejendommens værdi til Dubai Land Department, også kaldt for DLD i daglig tale. Ved videre salg betaler køberen igen 4% af den nye og højere ejendomsværdi, og dertil kommer altså nogle mindre faste udgifter også, og det hele det løber altså hurtigt op. Det betyder jo, at man som investor reelt starter et renoveringsprojekt med mere end 8% af hele ejendomsværdi, og det er før renovering overhovedet går i gang, i minus. Og apropos renoveringer, her ses i øvrigt et par før- og efterbilleder af vores renoveringsprojekter i Dubai. Og vi har flere cases, som man kan se på vores website, fulkowski.com. De nævnte plus 8% betyder, at på en bolig til 5 millioner danske kroner, der betales over 400.000 i gåseøjne skatter, uanset overskuddets størrelse. Og det er en betydelig barriere, som faktisk kan gøre klassisk flipping langt mindre attraktivt end for eksempel i Danmark, hvor man altså kun beskattes af det faktiske overskud efter sine mange, måske lidt kreative fradrag nogle gange. Så frem vi antager, at et større renoveringsprojekt er gået over al forventning, og hvorefter overskuddet lander på, lad os sige, 500.000, så vil den reelle skattebetaling i dette tilfælde faktisk være på langt over 80%. Og det kommer nok bag på de fleste af Danmark, når man tænker på, at Dubai ofte omtales som et skattefrit investeringsparadis. Så i vores byggefirma Fulkowski her i Dubai, der har vi efter mere end 2 års grundig research i markedet udviklet en fuldt lovlig og gennemtænkt strategi, som markant reducerer de samlede i gåseøjne igen skatteomkostninger. Og det er uden at gå på kompromis med lovgivning. Det betyder, at vores strategi er fuldt lovlig ved udnyttelse af en hidtil uset metode. Ved at anvende vores strategi, der kan den samlede skattebetaling på et projekt, som nævnt tidligere, med en bolig til 5 millioner reduceres fra de over 400.000 til lidt under 40.000. Og det giver også som en investor en merindtægt på 360.000 kroner direkte ned i lommen. Og det er præcis på samme renoveringsprojekt. Så det er altså en besparelse i gåseøjne skat igen på cirka 90%. Så er du allerede ejendomsinvestor i Dubai, eller går du med overvejelser om at blive det, så kan du med stor fordel kontakte mig, og så kan vi i fællesskab måske investere i ejendommen, og dermed skabe nogle store synergieffekter. Tak fordi du så med så langt, og hvis du står tilbage med spørgsmål, så tøv ikke med at tage fat på mig. Så tager vi et online møde, eller vi kan også mødes hernede i Dubai, hvis du alligevel planlægger en hyggelig tur hernede til.